kærlighed er kærlighed. Hvorfor skal vi diskrimineres for, at vi elsker dem, vi elsker? Hvorfor er du til Pride? Det er en fejring af en side af mig, som ellers ikke kommer frem. Så derfor så bruger jeg den her dag på virkelig at give udtryk for, hvad der egentlig er inde i nu. Så føler du nogle gange, at du skal lægge bånd på den, du er? Ja. Hvordan er det? Det er svært. Det er 2019 for Søren. Hvorfor er Pride'en stadigvæk vigtigt? Fordi Pride siger, fuck dig. Undskyld mit fransk. Jeg har lov til at være den, jeg er. Min seksualitet er ikke noget, der skader dig eller nogen andre på nogen måde. Jeg synes, det er vigtigt, at vi som nation viser, at vi altså er nogen, der faktisk støtter op om, at folk har ret til at leve, som de vil. Det er lidt sådan, vi har brug for en uge som den her. Det kunne være nice, hvis det slet ikke var nødvendigt, og der var på plads til folk hele året rundt. For os, der bor inde i København, der er det jo meget nemt sådan, ja, ja, selvfølgelig er der plads til alle, men det her, det virker mere som en folkefest end en statement. Hvis jeg havde lyst til at gå ned ad gaden sådan her hver eneste dag, så skulle jeg have lov til det. Men det er bare ikke sandheden. Der er så mange mennesker, der har et kæmpe problem med det. Hvis man tager lidt sådan udkants Danmark, små byer rundt omkring Nordjylland og Sønderjylland, der er overhovedet ikke nogen tolerance overhovedet. Folk bliver råbt af. De får tæsk. Selvom det er sådan nogle små aggressioner, og det er du godt nok en bøssekale eller et eller andet. Bare sådan for sjov, selvom det ikke er særlig sjovt at blive kaldt. Så derfor ville det være fedt, hvis det var sådan noget, vi kunne komme af med. Jeg blev heller ikke kaldt en heterokale. Nej, nej, præcis. Det er lige det. Og jeg synes, Pride er vigtigt, fordi det er der, vi kan sige, halløj, vi er her. Du kan ikke gøre noget ved det. Vi er her for at blive. Gud bevare Danmark. Tusind tak, og have en dejlig Pride.